Velkommen til din byportal. I denne video vil jeg give dig en introduktion til, hvad du kan se på forsiden af din byportal. Umiddelbart under topmenuerne ligger en række guider. Guiderne samler information fra telefonbogen i forhold til guidernes emne. Ser vi for eksempel på spiseguiden, vil vi se telefonbogens indhold af spisesteder i byen. Under guiderne findes en billedpræsentation af din by, og umiddelbart til højre for denne kan du se information om nyheder og om nye eller særlige afsnit på din byportal. I højre side finder du et annoncefelt, hvor man kan købe annonceplads for eksponering af virksomheder, arrangementer eller hvad man nu måtte have behov for at få eksponeret. Der vises 3 annoncer ad gangen, og annoncer kører i en vilkårlig sløjfe, så næste gang du besøger siden, vises andre annoncer, alt i en tilfældig rækkefølge. Der findes endnu en annonceplads i topbanneret allerøverst på siden. Annoncepladserne er replikeret på samtlige undersider, og visninger af annoncer kan styres i forhold til alle sider. Du kan se mere om annoncering på din byportal via linket allernederst på siden her. Umiddelbart under annoncepladserne i højre side vises systeminformationer og information om nye funktionaliteter fra provinsbyer.dk. I feltet umiddelbart til venstre for annoncepladserne findes en oversigt, som samler overskrifter på de 10 arrangementer, som tidsmæssigt ligger tættest på den aktuelle dato. Informationen her kommer fra aktivitetsmodulet Det sker. Vi ser nærmere på Det sker i en særskilt video. Til venstre for Det sker oversigten kan du se lokale nyheder her, og umiddelbart under disse vises udvalgte nationale nyheder her. Og i næste video vil vi se særskilt på Det sker-funktionen på din byportal.